I dag, der er det Lucia-dag. Det er den 13. december, og mange forbinder Lucia-optogene, som er rundt i hele landet i dag, netop med julen. Men faktisk så har Lucia-dag ikke ret meget med jul at gøre. Der er to oprindelser. For det første, så mener man, at ordet Lucia sådan rent etymologisk kommer fra det latinske lux, altså lys, og det er jo netop lyset, som bæres rundt i de mange Lucia-optog. Og derudover, ja, så var Santa Lucia oprindeligt en italiensk helgeninde, som led martyrdøden i det 3. århundrede. Ikke desto mindre, så er Lucia-traditionen ganske stærk, særligt i Sverige, hvor det faktisk er sådan, at man har lokale Lucia'er rundt i alle byerne, som findes længe før den 13. december, og så konkurrerer man om at blive hele Sveriges Lucia, hvor man bliver kørt i et kortege til Stockholm. Den oprindelige Lucia, Santa Lucia, som altså led martyrdøden nede i Sydeuropa, har selvfølgelig givet inspiration til en lang række sange. Svenskerne har en hel stribe af Lucia-sange, der bliver sunget her i løbet af dagen under de mange optog, mens vi i Danmark altså mest kender Sulmata Lucida, der jo så synges med en dansk tekst på de mange folkeskoler, hvor det ellers er, vi har den her tradition med Lucia-optog. Jeg vil vise jer et klip fra YouTube med netop den her sang, den her Lucia-sang, sunget af tre af mine absolutte yndlingssangere.